Fremtidens svineproduktion ser spændende og udfordrende ud. Nogle af kodeordene er moderne stordrift med nye ejerformer, miljøforbedringer, specialproduktion og tilpasning til markedets udvikling og efterspørgsel. Jamen, jeg tror, at vi vil se, at det bliver det frie marked, der definerer, hvilken vej vi skal med vores svineproduktion. Vi vil se ejendomme, som vækster voldsomt og bliver meget store, og så vil vi se andre, som specialiserer sig i at producere nogle helt unikke produkter til nogle særlige markeder. Det kan fx være inden for dyrevelfærd, sporbarhed eller andre parametre. Et næste skridt kunne fx være, at der er nogle af producenterne, som vælger at slippe søerne løs i farstallen, og så laver vi et specielt produkt, der er baseret på det. Og så producerer vi alt det, som vi overhovedet kan sælge af den slags produkt. Det medfører nemlig, at vi ikke afvikler den eksisterende produktion, som vi har i dag, som jo er verdensberømt på mange andre markeder. Det vil være et rigtig stærkt kort over for det politiske arbejde, nemlig at vi producerer præcis det, som kunderne efterspørger. Vi har jo i Danmark altid været gode til at tilpasse os de forskellige markeders krav. Og det er noget af det, der er genialt ved os. Vi kan lave dyrevelfærd til England, vi kan lave sporbarhed til Japan og Kina osv. Og det tror jeg, vi vil fortsætte, og det vil vi se meget mere af. Det er jo faktisk en slags nicheproduktion på verdensplan. Søren Søndergaard er 32 år. Han driver i fællesskab med sin familie en svinebedrift med UK-produktion. 900 søer, 24.000 slagtesvin og 6.000 smågrise. De dyrker også 800 hektar med bl.a. korn, løg, kartofler og blåbær. Siden Søren gik ind i bedriften i 2003, har de bygget en ny sostald til 900 søer og udvidet fra 8.000 slagtesvin til 24.000 årligt. Arealet er vokset fra 250 til 800 hektar. Vi har netop udarbejdet to strategiplaner for fremtiden. En, der går på et kortsigtet plan, og en, der rækker helt frem til 2020. Begge strategier indebærer nogle ret store investeringer i miljøteknologi, for at vi kan få lov til at udvide vores svineproduktion her på ejendommen. De har det jo godt herinde søerne, men der er også rigtig meget arbejde ved at passe dem i den her stald. Der skal jo fejes ud et par timer hver dag, og der skal strøges et par timer hver dag. I og med søerne går udenfor, som de jo gør under åben himmel, så skal de have ekstra foder hver dag, for at de kan holde varmen. Og alle de her omkostninger, der løber på, de kan faktisk betale for at flytte stallen ned i en ny moderne stald. I første omgang vil vi gerne samle vores søer i en stor stald, det vil sige rive nogle gamle stalle ned og etablere et stort anlæg til 1000 søer. Samtidig vil vi gerne udvide vores klimastalle, så vi får mere plads til smågrisene, som følger den effektivitetsstigning, vi har haft. Udvidelsen vil koste omkring 1,5 million kroner i miljøteknologi, der skal sikre, at vores ammoniakudledning ikke stiger. Med den investering vil Søren på miljøsiden være klar til at udvide til 2.000 løsgående søer, som er målet for 2020-planen. Søren forventer at etablere en fuldt integreret slagtesvineproduktion sammen med udvidelsen af de 1.000 søer. Han mener, at en fuldt integreret produktion er vigtig og nødvendig for at sikre dansk svinekød og fortsat udvikling af de danske gener. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hun ligger med 14 grise. Og så går vi selvfølgelig og holder øje med, om hun kan passe alle 14. Og hvis nu der skulle være en enkelt gris, vi kan se, der falder bagud, så vil vi tage hende fra og lægge hende til en ny so. VSP har også en rolle at spille fremover, for de skal sikre, at jeg hurtigst muligt får den bedste viden om for eksempel nye stalle og hvordan man skal holde løsgående søer i fremtiden. Derudover har VSP en enorm vigtig rolle i at fortælle danskerne, hvor dygtige vi egentlig er til at producere svinekød, der er efterspurgt i hele verden. Om få år så vil vi se, at de 1 million søer, vi har i Danmark, de er fordelt på ca. 1000 bedrifter. Det vil betyde, at vi bliver nødt til at se på de ejerformer, vi har, for det vil være næsten umuligt for unge landmænd at overtage de her bedrifter. Men før vi ser den udvikling tage fart, så bliver vi nødt til at kigge på vores miljølovgivning, således at vi kan få lov til at bygge nogle nye, moderne stalle, som vil være til glæde for dyrene, samfundet og naturen. Det resultat forventer jeg også, at Natur- og Landbrugskommissionen kommer frem til. Vi har brug for en miljølov, der er langt mere moderne og fleksibel, end den er i dag.